Velkommen til den anden video i den her lille serie om Python Language Features og hvordan vi kommer i gang med at bruge Python. Nu skal det handle om dictionaries og sets. Dictionaries, som vi lige kort har talt om tidligere, er en datastruktur, som indeholder key value pairs, også til, for nogen kaldet et associative array, hedder det blandt andet, hvis man kommer fra PHP eller lignende. Og fra Java, der vil man kunne sammenligne det med et map. Og måden, vi skriver det på i Python, er super simpelt. Vi laver en variabel og allokerer en værdi og sikrer os, at vi har sådan nogle key value pairs her, adskilt med kolon. Og hvert key value pair er separeret fra det næste med et komma. Og så er det hele pakket ind i krøllede parenteser. Det kalder man dictionary, og den har en række forskellige metoder, som vi lige skal kigge på. Så vi kan hive værdien ud fra en nøgle på den her måde, eller på den her måde. Begge dele fungerer. Vi kan putte mange forskellige typer af værdier ind i en dictionary. Vi kan have både numeriske værdier, tekst osv., mange forskellige datatyper her, som både nøgle og værdi. Og ja, I kan selv læse jer igennem de her forskellige eksempler med den forklarende tekst til, så får I lidt mere uddybende forklaring. Hvis man prøver at bruge en nøgle, som ikke findes, ligesom i det her tilfælde med et image, hvor vi beder om en author, som ikke findes her, så får vi en exception, som hedder en key error exception. Vi kan tilføje nye key value pairs, sådan der, ved simpelthen at assigne en værdi til vores dictionary på en bestemt plads. Og på samme måde kan vi ændre værdier på en eller anden bestemt plads. Vi kan også bruge del her, delete, til at fjerne en nøgle og den tilhørende værdi. Og vi kan hive items ud og keys ud og values ud. Items, så får vi hele det her key value set ud. Og vi kan tjekke for de forskellige keys og values her. For eksempel om denne her den findes i values, eller om compression ikke er en af nøglerne. Vi kan bruge den der get-metode. Vi kan også bruge set-default. Den er ret anvendelig til situationer, hvor man ikke ved endnu, om nøglen findes, men man gerne vil oprette den, hvis ikke den er der. Så her, hvis vi kigger på det her eksempel med den her tekststreng, lange tekststreng her, og vi opretter et nyt tom dictionary, så gennemløber vi hver karakter i den her paragraf, og for hver karakter, der siger vi count set default til 0, det vil sige, hvis ikke den der character findes som nøgle i forvejen, så bliver den sat, og værdien bliver sat til 0. Hvis den findes i forvejen, så bliver den her linje bare ignoreret. Og så tæller vi så efterfølgende op på den her karakter, og det vil sige, at det er en super enkel måde at få oprettet nøglerne, hvis ikke de findes i forvejen. Vi kan næste her, vi kan lave for eksempel her dictionaries, og vi kan lægge dictionaries ind i lister, som i det her tilfælde. Vi kan putte lister ind i dictionaries, ligesom her. Det minder meget om JSON og JavaScript og den måde, vi har arbejdet med det tidligere. Vi kan også putte dictionaries ind i dictionaries osv., ligesom vi kan i JSON. Ja, så kommer der en exercise her, som I kan prøve at lave. Eller så tager vi den, når vi mødes næste gang. Sorting. Der er det lidt mere specielt med at sortere dictionaries. Så der er noget her, der er måske lige værd at holde øje med. Et hurtigt eksempel, det er,
at vi tager vores dictionary her, som består af nogle navne, og så nogle integers tilknyttet til hvert navn. Og så prøver vi at sortere dem ved, at vi laver en ny dictionary ud fra noget, som vi har liggende her, som er, hvis vi kigger på hele det her udtryk her, der, så kan vi se, at vi får items trukket ud, og det vil sige, at det vi egentlig får ud, det er key value pairs lagt ind i nogle tupler, så ligesom små bitte immutable lister, som vi får med key value hele vejen igennem, så det er det, vi får ud af denne her. Og så siger vi, sorter de her items med en funktion, og det her det er et lambda-udtryk, så det er altså en funktion, som er skrevet på en enkelt linje, hvor vi har input-argumentet som item, og det vil sige, det er hver af de her items med key value, og så siger vi item på plads 1, og plads 0, det er altså key, plads 1, det er valueen, så det vil sige, at vi får sorteret dem efter value, og så siger vi reverse true, og det vil sige, hvis vi kigger her, så får vi altså sorteret vores dictionary efter value omvendt, reverse. Vi har ligesom vi havde list comprehensions, så har vi også dictionary comprehensions, og de fungerer meget på samme måde. Bortset fra, at i stedet for en list comprehension, hvor der kun er én værdi, så har vi her key values. Så hvis vi kigger på et hurtigt eksempel på en dictionary her, så kan vi se, hvis vi prøver faktisk at lave en dictionary comprehension her, så har vi altså alle de her items op fra den første, og dem hiver vi ud som key values her, og så siger vi nøglen, der vil vi gerne have fat i nøglen stadigvæk, men værdien, den vil vi gerne gange med 2. Og det vil sige, nu har vi fået en ny dictionary lavet, baseret på den gamle dictionary, hvor alle værdierne for hver nøgle nu er blevet ganget op med 2. Så det er en super hurtig lille gennemgang af dictionary comprehensions. I kan se her, hvordan det virker, og hvordan det forholder sig i forhold til almindelige forlykker. Ja, det er det.